det var fedt ved vor barndom skade kær, hvor vi sværmede nymånens skær. Til nattergal sang og frø og skvæk med idyl og hygge, den er nu væk. For pludselig kom en entreprenør, han tømte søen og lagde den i rør. For nu skulle landsbyen have kultur, ja undskyld, men der blev jeg sgu sur. Nu er hygge, ender og frøerne væk. Jeg tror ret sikkert, de døde af skræk. Og pludselig en dag, så kom der nogen kørende med en betonkanon. De fyldte pladsen helt op med cement. Væk var træer og bænke, alt endende vendt, da landsbyen fik den der kultur. Men undskyld, der blev jeg sgu sur. Nu lå den der pladsen kold og rå, men så var der nogen, der fandt på, at pladsen skulle have en jernattraktion. De fik fat i en, som kunne lave sådan nogen. Han bøjede en rusten højspændingsmast og fik den ned i betonen sat fast. Og der var så landsbyens kulturskulptur. Men undskyld, for jeg blev sgu sur. Og landevejen, den går nu uden op, hvor bager har nylig drejet nøglen op. Og skolen, ja, den står også tom. Slagteren har længe stigt og slukket. Selv brusen har han skiltet ud med lukket. Tilbage er kun et rutebilskur. Jo, I kan tro, vi har fået kultur. Men undskyld, for hvor blev jeg sgu sur? Og frisøren, han er gået ned med stress. Han var ellers kun lige fyldt i 50. Om dagen står byen nu tom og forladt. Folk kommer kun og sover hver nat. Og pendler til storbyen hver eneste dag for at tukle med hver deres fag. Med al den jern- og betonkultur. Ja, undskyld, men der er så noget at sige til, at jeg blev sgu skide sur.